Hjørring Kommune har for nylig fået et nyt psykiatriteam, og det skal vi høre lidt om i det her interview. Gry Bruun Nielsen, du er formand for BFU-udvalget, og jeg sidder også, eller står over for Bianca Bandholm Thomsen. Du er daglig leder af, eller teamleder af det. Gry, fortæl lige lidt om, hvad går det ud på? Jamen i virkeligheden, så er det her jo et forsøg, hvor vi kunne se, der var en udfordring. Vi havde nogle forældre og nogle unge mennesker, som måske havner lidt mellem to stole, og nogle gange så skal man jo prøve nogle ting af, for at finde ud af, om det er den vej, man skal gå, og der er det her et af de mulige svar. Og vi kan jo se allerede nu, at det lader til, at det har været et af de rigtige svar også. Og så er det jo også noget med, at når vi kigger på vores forebyggelse, så koster det ofte nogle penge at investere, hvis vi vil have et afkast sidenhen. Og mange tænker jo også i tal i sådan noget her. Det er også noget, I bliver spurgt til i forhold til økonomien. Ja, det er klart. Altså nu har de kun været i gang i et halvt års tid, men det er jo klart, at vi sad sådan lidt på nåle der i starten af året og tænkte, gav videre om telefonen. Altså jeg ved, at der sad nogle medarbejdere og kiggede på telefonen, gav videre om den ringer, fordi det ligesom er den vej ind. Men det viste sig jo ret hurtigt, at det stille og roligt begyndte at sprede sig, og at man opdagede, at det her det var en mulighed. Og så begyndte telefonen heldigvis at ringe, så der var nogen, der kunne blive en del af det her team. Og I sidder her i nye, fine lokaler på Amtmandstoft. Når du fortalte mig lige før, da I flyttede ind i starten af året, ja, der var der nærmest ikke engang et skrivebord, så I startede helt fra scratch, Bianca. Ja, det gjorde vi. Vi har bygget det op helt fra scratch. Vi kom til nogle lokaler, hvor der var gravet op her, så vi kunne ikke få vores skrivebord ind. Men vi har ligesom sådan skulle prøve af, og har jo forsøgt sådan at tage nogle forældre og nogle børn ind til nogle samtaler og fundet ud af, hvad veje kan vi gå. Vi har brugt rigtig lang tid på at kortlægge, hvad for nogle veje er der at gå, både inden for det kommunale, det regionale, det nationale og det frivillige. Har folk været frustreret over det her med at sætte sig mellem to stole, som du kalder det? Vi har i hvert fald kunne se rigtig mange situationer, hvor man så har vi måske nogle forældre, der søger mod egen læge, og egen læge sender videre til psykiatrien, og psykiatrien siger, nej, I skal tilbage til kommunen, fordi det er dem, der skal give bevillingen. Så det der med, at vi har nogle familier, der sådan bliver kastebold mellem nogle forskellige instanser, der kunne vi bare se, at der var en kæmpe udfordring, og det er det, som det her psykiatriteam forsøger at tage livtag med. Mm. Og mange sager vil blive forhastet eller forhalet, simpelthen fordi, at tiden er gået, og ja, det går kun ud over en, desværre. Mm. Det er rigtigt. Der kan jo være ventetider alle steder, og det er så noget af det, der især har frustreret de her familier, som så har tænkt, hvor går jeg så hen? Mm. Det kan også være de store børn, der står og siger, jeg trives ikke. Hjælp mig. Hvor kan jeg gå hen? Og det er noget af det, vi så hjælper med at pege på. Jamen, der er stadigvæk ventetid. Vi kan ikke ændre på de ventetider, der kan være ved de forskellige instanser, men vi forsøger så at finde ud af sammen med barnet og familien, jamen, hvad kan vi så sætte ind i mellemtiden? Er der noget, kan vi give jer nogle redskaber som familie, som kan styrke jeres barns trivsel på her nu basis også, og forhåbentlig også på den lange bane? Ja. Et halvt år er der gået, Bianca. Hvordan ser en dagligdag ud her hos jer lige nu? Den ser travl ud. Vi har i hvert fald haft rigeligt at lave, lad mig sige det sådan. Jeg tror, jeg kom til at sige til en mor en dag, at jeg jo var helt vildt ked af, at der er et behov for, at vi skal være til. Men at jeg så er rigtig glad for, at man i Hjørring Kommune har en politisk opbakning og et mod til at lave en investering i, at vi så kan være der for de familier, der har brug for det. Men en dagligdag, den er meget omskiftelig, for vi tilrettelægger jo forløbene ud fra den enkeltes situation. Så nogen ser vi ugenligt. Nogen er det noget med, at vi sådan er på telefonkontakt, og ja. Men der er nok at se til. Og mistrivsel, det er jo et ord, vi hører næsten hver dag i debatten. Gry, det er sådan, det er? Ja, desværre. Og så kan vi sige, så må vi, som Bianca siger, vi har de tilbud, vi har, og der er desværre de ventetider, der er. Men kan vi så sætte noget ind i mellemtiden, så tror jeg, at de penge de er rigtig godt givet ud. Fordi det er, som du også nævner i sidste ende, så er det barnet eller den unge, der taber i det spil her. Så jeg er virkelig, virkelig glad for, at det, som vi prioriterede og har sat nogle penge af til, at det faktisk også har vist sig. Og selvom det er på en lidt kedelig baggrund, så er jeg glad for, at det gør gavn. Mm. Og hvor langt skal man hen typisk i en sag for at se, at det her måske gør gavn? Jeg ved godt, der er ikke to sager, der er ens. Du har været lidt inde på det, men de har vel sikkert allerede nu nogle fine succeshistorier at fortælle, Bianca?
Ja, det har vi helt sikkert. Altså jeg vil bare lige sparke ind i det, du sagde med behovet først, Gry. Jeg synes faktisk, at der er et rigtig fint vidnesbyrd om, at der er et behov. Jeg har siddet og været med til at starte nogle andre indsatser i Hjørring Kommune i en anden forvaltning tidligere. Jeg har aldrig oplevet den søgning, der har været, som der har været til os, og jeg tror omkring 75% af de henvendelser, vi får, kommer fra forældre. Så det er bare for at understøtte, at det behov, vi troede, der var, det eksisterer. Så vi oplever faktisk en stor tilfredshed. Alene det der med, at vi tager de der huller, altså jeg snakkede faktisk lige med en medarbejder om det i dag. Hun havde lavet sådan en tegning med et forløb med det der med, at vi sådan kan stemple ind og ud. Det er heller ikke et statisk forløb ved os. Man kan godt have været i kontakt med os, og så hjælper vi ud eksempelvis til et forløb på Kløvergården eller over i Headspace. Og så kan vi trække os lidt i en periode, og så hopper vi ind igen, når der så opstår noget nyt. Og der lavede vi sådan en analogi med den der med, når hullerne kommer i asfalten, så kommer psykiatriteamet løbende med det, der nu skal fyldes i hullet for at lade vejen ud, så de kan komme videre. Og det oplever vi lidt, at forældrene, det er den tilbagemelding, vi får, at det er egentlig ret, altså vi giver den der sådan mestring tilbage, empowerment-delen tilbage til familierne og siger, I skal ikke bare stå og vente, vi kan gøre noget i ventetiden også. Og det må også være fantastisk, Gry, for forældre, hvor man har en sag, som kan være træls nok i sig selv, man ikke skal til at starte forfra hver eneste gang. Ja, det er i hvert fald de tilbagemeldinger, jeg får nu. Jeg taler jo slet ikke med så mange forældre og familier, som Bianca og hendes team gør. Men jeg får da i ny og næ en opringning fra nogle frustrerede forældre. Og der må jeg ærligt sige, der er jeg glad for også de gange, hvor jeg har kunnet sende videre til, prøv lige, vi skal lige have fat i psykiatriteamet, fordi jeg tror faktisk, de vil kunne hjælpe jer. Eller de måske endda siger, vi har faktisk lige blevet startet op ved psykiatriteamet, og de er bare mega søde, og de kan bare, det ser bare ud til, at de lige kan vise os vejen. Og det er jo det, der også det, der er vigtigt, tænker jeg. Psykiatriteamet er jo ikke sådan et behandlerteam, der går ind og sætter en masse indsatser i gang. Det er ligesom bare en vejviser, der hjælper igennem de indsatser og det system, som vi allerede har. Så tryghed, det er et vigtigt ord her? Det er det bestemt. Jeg tror faktisk, tryghed og handlekraft er nok de to vigtigste ord, vi sådan har i forhold til de familier, vi møder. Ja. Er det naivt at tro, at den her instans kan blive nedlagt igen? Så godt kommer det aldrig til at gå, Gry? Man kunne jo håbe på sin vis, men jeg tror ikke, det kommer til at ske. Og det tror jeg ikke, fordi hvis vi kigger ud på det billede, vi har, så har vi mange forskellige instanser. Vi har en kommune, vi har en psykiatri, vi har en egen praktiserende læge, som jo alle sammen kører i hver deres system. Og der tror jeg godt nok, at der skal komme mange reformer, før de tre ting, og måske endda flere ting også, kommer til fuldstændig snorlige og tale sammen. Så desværre, kan man sige, så tror jeg ikke, at vi sådan lige kommer til at nedlægge det her. Men jeg er rigtig, rigtig glad for, at vi har prioriteret det. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at vi har sat penge af til at køre indsatsen. Bianca, lige til sidst, hvad er det for nogle menneskelige egenskaber, man helst skal være i besiddelse af, når man er på både din post og dine kollegers post, når man er vejviser i det her projekt? Man skal i hvert fald have en høj grad af relationskompetence. Man skal nærmest kunne lave relationer øjeblikkeligt, fordi de familier, de har brug for at føle sig trygge, som du også sagde, Niels, i vores selskab, og det gør vi via relationen. Det er den ene del. Men det er også den professionelle relation. En væsentlig del er jo faktisk også evnen til at kunne trække sig, når man så tænker, nu er du vist rigtigt hen, så trækker jeg mig lidt. Altså den der med, at vi sådan bliver den der sådan understøttende, og ikke sådan en livsvarig indsats for familierne. Vores vigtigste opgave er at lave mestring hos barnet. Så Gry, med den politiske kasket på til sidst, så er din melding også til resten af byråderne. Det her, det er altså kommet rigtig godt fra land. Det må man absolut sige. Jeg synes, det er helt imponerende, hvor godt det er kommet fra land på bare et halvt år. Så ja, jeg er absolut glad for, at vi har fået det startet op, og jeg er sikker på, at det er en meget, meget vigtig indsats, vi gør. Bianca, et halvt år er gået, og I har haft travlt. Siger du, hvor mange har været igennem systemet, hvis man kan sige sådan? Altså, vi har haft omkring 70 forløb i gang, kan man sige. Og så ved siden af det har vi nok haft en 15-20 sådan nogle kortere råd og vejledninger. Ja. Og du står med et postkort, og det er ikke en sommerhilsen til en familie. Det er jo simpelthen med lidt info om, hvordan man kommer i gang med det her. Prøv lige at fortælle lidt praktisk omkring det. Ja, altså postkortet har vi egentlig fået lavet, så vi kunne udlevere det både ude på skoler og i psykiatrien har de også fået en stak, og egen læge har også fået noget ud. Der er en QR-kode på,
Når man scanner den, så kommer man ind på Hjørring Kommunes hjemmeside, men vores lille del af domænet, der så er psykiatriteamet. Og der er der både lidt mere info om psykiatriteamet, hvor der står lidt mere om, hvad er det, vi er for nogen, hvad kan man. Der er telefonnummer på os fra teamet, og så er der den her henvendelsesformular, som ligesom er vejen ind, hvor man udfylder med noget stamdata, så går det ind i sådan en sikker mail, som det kun er teamet og jeg, der har adgang til, og så fordeler vi 2 gange om ugen ud fra den. Så vil dem, der har henvendt sig, blive kontaktet i forhold til sådan en outline, måske nogle opklarende spørgsmål. Og så er det nogen, vi tænker, der skal videre ind til os, så vil de blive inviteret ind til en introsamtale, hvor vi ligesom får bredt hele vores forløb lidt mere ud og får lavet de her individuelle aftaler med, hvordan er det skal se ud for jer. Og derfra så vil den enkelte familieguide i teamet så gå videre med de opgaver, der så kan ligge sammen med familien. Og så er man i gang, og så det går egentlig ret hurtigt med at komme i gang, eller hvad? Ja, det gør det. Det er ret smidigt optag. Vi står selvfølgelig lige over for en sommerferie lige nu, der er jeg nødt til at sige, der bliver lige et lille hul. Men ellers så er det ret smidig opstart.